Bring me more Finbo. What's in poor Finbo? Ah! Danmark. Danmark. Styr. Mit land. Ej, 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 ej. Ingen tæmmer mig som Danmark gør. Alle ved, at det var snor og min lille finger. I starten var vi en flok vilde dyr. Nu er der solen, skolen, og vi magter det ikke. Klokken var lige corona. Sig Danmark, og vi videre til at blive hjem. Sig Danmark, pludselig var corona der. Sig Danmark, og alle folk kunne se, at det var vores fejl. Men det var Kinas fejl. Vi var lidt for længe om at tage os sammen. Vi sprittede lidt for lidt, vi har dummet os. Og skuffet Danmark, tilgiv os. What, tilgiv os? Ej, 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 ej. Vi snakker dansk og siger goddag. Goddag. Vi laver flæskesteg med kartofler til. Men ellers inde er jeg ved at tørste. Længes efter Carlsberg. Kom i mig lidt i 92. Sig Danmark, vi tog en sejr hjem. Sig Danmark, vi sparkede Tyskland hjem. Sig Danmark, og jeg lover dig, vi fejrer det rigtig godt. For det var Tysklands tab. Vi var lidt for hurtige til at nakke dem. De kysser vores medaljer, de har dummet sig. Og skuffet Tyskland, tilgiv dem. Ej, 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 ej. Vi er din. Danmark er hos mig. Tag det med mig altid. Mit liv er hos Danmark. Danmark! Og jeg vil med dig overalt.